Hvad så alle sammen, velkommen til Krause FIFA, og velkommen tilbage til endnu mere af de her Food Champions Rewards videoer, som vi skal lave. Der var mange af jer, der har set min klubtur. Hvis I ikke har set den endnu, jeg kan virkelig stærkt anbefale jer at gå ind og tjekke den ud. Den ligger inde på min kanal, jeg uploadede den i, det må så have været i torsdags, jeg gjorde det, mener jeg det var. Og der var virkelig mange af jer, der godt kunne lide at se videoen, hvor jeg ligesom viste det her, de her vilde hold frem, som jeg havde på holdet her, sammen med netop Danny Krøis, som der endnu en gang er link til nede i beskrivelsen inde på Twitter. Kan I gå ind og følge ham. Han har altså spillet Food Champions på den her account her, og han er sluttet i, som vi kan gå ind og se her, Elite 2. Så ja, det er fint nok. Jeg tror, det var 33-7, han sluttede. Slet ikke dårligt overhovedet. Det vil altså sige, at vi får en ugens hold luksuspakke, det vil sige en, hvad hedder det, altså en Team of the Week pakke. Jeg kan ikke huske, hvor mange der er i helt præcis faktisk. Så meget går jeg ikke op i det. Og så får vi selvfølgelig en 100k pakke også, og 100.000. 100.000 coins oveni. Rimelig vanvittigt. Så ja, guld 2, eller elite 2, sorry, slutter han altså i. Vi har pakkerne herinde. Og inden vi hopper ind i selve pakkerne, kan vi jo passende lige tage et kig på netop de ting, der er mulighed for at pakke i de pakker her, som der er nu. Lad os starte med først og fremmest at tage et kig på ugens hold. Det er selvfølgelig ikke det ligesom det, vi skal have noget fra. Det er selvfølgelig et Team of the Season derude lige nu, men alligevel ugens hold er der også nogle få spillere, der faktisk kunne være rimelig decent at pakke. Først og fremmest Coutinho her, der er Neymar, Robin og så videre. Kunne være nogle rimelig decent kort at pakke, og dem, altså der er jo garanteret informs i den der inform pack vi får, så vi får kommet til at få nogle af dem her, så man kunne jo håbe på, at man fik nogle af dem i den her, men også i selve 100k pakken kan vi altså få, hvis vi lige skifter udfordringen en gang her, til Team Season Gold, eller hvad? Det var ikke det, jeg ledte efter. Hvor har vi den henne? Team Season, bla bla bla, okay. Enten er jeg retarderet, eller også så kan jeg simpelthen ikke finde ud af, hvor vi ser Team Season henne. Nå, men det kan også være lige meget. For man kan faktisk finde det, når vi lige kommer til det. Videre. Butik. Der. Nu kommer jeg sikkert ind i, ja, så kommer jeg ind i pakkerne, okay. Men ja, der er nogle rimelig gode spillere på Team of Season. Alle sammen er 89+, det vil sige, at alle spillerne er walkouts ligegyldigt hvad. Så ja, lad os egentlig bare hoppe direkte ind i pakkerne. Først og fremmest tager vi til den her 100k pack her. Lad os åbne den. Lad os se, hvad der bliver. Ikke nogen walkout, dammit. Så det bliver okay. Well. Det var virkelig shit. Okay, vi får Vitolo. Fælder, man kunne faktisk godt et eller andet sted argumentere for, om man eventuelt skulle have sluttet i guld i stedet for elite, for så får man ikke den her garanterede informpakke. Det vil sige, altså jeg vil jo hellere pakke en Team of the Season, end jeg vil pakke en af de her informs, der er, men okay, fair nok. Giv mig spillerne i klubben, og vi går altså til den her luksuspakke. Vi får 3 informs. Lad os da holde på den. Lad os se. Ikke nogen walkout, desværre. Dammit. Stadig chance for at rimelig, jeg faktisk har fundet rimelig godt, og vi får, det ligner Chouba, yay, Chouba, I don't even know, Callejon, Vestergaard, Jesus Christ, det var nogle shit picks, hold da kæft, okay, så yay, det var shit, oh well, sådan er det, ikke det vildeste, der var lidt vildere sidste gang, hvor han sluttede top 100, Danny, men sådan er det, vi håber selvfølgelig på, at han i den her weekend kan, hvad kan man sige, genskab den fantastiske weekend, han havde for nogle uger siden, hvor han altså sluttede i top 100, så vi kan få nogle lidt bedre rewards næste gang. Men sådan er det i hvert fald. Det var det for den her lille, meget hurtigt korte video. Jeg ved ikke, jeg havde ikke forventet, at vi fik det største desværre, men ja, lidt skuffet er man vel. Men sådan er det. I hvert fald, hvis I er ny i videoen, glem selvfølgelig at gå ned og smide like på den, og subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses!